er det jo sådan, at når man har været her noget tid og prøvet det nogle gange, ikke, så har I selvfølgelig lagt mærke til, at når man er på scenen som konferencier og den slags ting, ikke, helt naturligt, så har jeg selvfølgelig lagt meget mærke til, hvordan man gør andre steder. Og som I selvfølgelig har lagt mærke til, så har vi jo prøvet alt lige fra mærkelige gangarter og den slags ting. Men derfor har jeg nu valgt i år at være fuldstændig normal. Og that was brilliant. Jeg har jo tilsat håret. Det er derfor, det er gemt under hatten. Åh, der er lang vej ned. Vi skal have... Vi nærmer os et nummer. Et rejsemål. Med... Jeg ved ikke rigtigt, om... eventyrligt rejsemål, kan man vel godt tillade sig at kalde det, uden at afsløre nummeret. Jeg kunne godt forestille mig, at jeg kunne forgribe mig på en af deltagerne. Et kort øjeblik. Men lad os holde os til nummeret. Det kommer her, og det hedder DSB. Jeg ved ikke, de er ikke helt klare, det er typisk DSB. Men okay, jeg ved ikke, jeg kan da godt tage et par strofer af ham, Michael Jackson der, hvis ikke jeg har andet at lave for det. Ja, der skal mere smæk. Vi prøver en gang. Tak. Det er ikke nemt. Det er ikke nemt med de lange pauser. Det er med min vildt. Hold kæft, hvor er det vildt, mand. Her er det vildt, dyr. Ja. Ham kender jeg. Eller også kommer jeg til det. Jeg har opdaget dig, Minifido. Og vi tager dig senere på aftenen. Ja, vi skal nå ham. Det er rigtigt. Okay, er I ved at være klar? Du milde himmel. Altså, hvor længe regner jeg med, at jeg kan blive ved da? Jeg har ikke flere gymnastikøvelser tilbage. I kroppen i hvert fald. Okay, den tager vi en gang til. Men det er sgu da alligevel godt gjort, ikke? At blive jævet herop og sådan set være rent til grin. Fordi er du her, det revyholdet går hjem. Og her skal jeg så stå og være det. Og prøve på at holde jer hen til klokken. Jeg ved da snart ikke. Er storvask kommet? Så bed dem om at træde til. Jeg synes godt nok, at det slapper lidt mere med det revyhold der. Det bliver langsommere og langsommere. Mm-hmm. Ja. Jeg kan så sige, at
hvad hedder det, det er, vi venter på Jens. Og Jens er klar. Så værsgo, mine damer og herrer. Nu har jeg glemt, hvad nummeret hedder. Jeg kan altså ikke forstå, at du ikke ringer til DSB's rejsebureau. Der kan du altså få det hele at vide. Nu er vi forgæves rejst til Puttgarden og tilbage på vejen igen. Jamen, altså hvis du ringer, så kan du høre om billetter. Jamen, det der blev så besværligt. Den automatiske information, den kværte mig løs. Jeg må hele tiden trykke på nye knapper for at få nye informationer. Ja, far gider ikke. Nej, far gider aldrig. Det gør han sgu ikke. Nu skal du altså lige høre her, Torkild. Nu gider jeg altså ikke at tilbringe min ferie med at slaske frem og tilbage mellem færgerne her. Nu må du altså ringe og høre om billetter, om togtider, om hotelværelser. Vi kan altså ikke blive her. Jamen, det blev så besværligt. Det er jo så automatisk alt sammen. Vrøvl, Torkild. Far gider ikke. Jo, ja. Far gider godt, når mor siger, han skal. Kan du så se at få ringet op, Torkild? Jeg skal nok sige det, der skal siges. Jamen, hvad nummer er det der? Ja, det ved jeg da ikke. Der må der være en telefonbog eller nogle nummer på opslagstavn der. Kan du ikke se det da? Ja, ja, Rimo. Jeg skal nok have dig som mand nummer. Ja, du tager da bare den lige linje til DSB. Det kan da ikke være så svært. Den lige linje? Her står nogen af varmlinje. Se så for ringt op, Torkild. Far gider ikke. Tag nu stille, lille Mette. Far giver godt. Vi ser mor. Her har vi alt mellem himmel og jord, fra syd til nord. Hvor skal vi hen, du? Rigmor, hun spørger, hvor vi skal hen. Ja, vi skal til Lunsted, kan du hilse at sige. Ja, du kan ikke finde Lunsted. Et Lunsted? Jo, det kan du tro. Vi har både luksus og almindeligt. De fleste er nu glade for lidt luksus. Jamen, så tager jeg det. Det lyder godt. Hvordan er sagen? Jeg siger dig, hvis de gør alt for mig, så bliver jeg så søsig. Sagen kan blive lige som du vil have den. Med eller uden lammeskin. Men jeg ser helst, at du beholder regnfrakken på. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Regnfrakken? Gælder det for os alle? Ja, hvis det nu skulle dryppe lidt, ikke sandt? Ja, naturligvis. Remor, du skal tage det ud til, så du kan sove med regnfrak på. Ja, jeg er altså bedøvende ligeglad. Jeg er så træt, så bare jeg får en seng at sove i. Mig gider godt sove med støvler på. Jamen, det vil jeg ikke have noget nødvendigt. Hallo, hvad med gummistøvler? Jeg opfylder alle ønsker, så det er ikke noget problem. Jamen, det var godt. Så er der bagagen. Ja, vi har jo flere kufferter. Hvad drejer det så om? Ja, lige i øjeblik. Rimor, må jeg godt sige, at du er en støtkorsetter med? Ja, hvis det kan skaffe os en plads, så er jeg altså ligeglad. Men husk lige at sige, at Mette, hun er ikke helt ren lige endnu. Ja, bagagen. Ja, det er jo lidt kildende. Det lyder spændende. Ja, altså det er korsetter, og de er lyserøde. Ja, men hvis de kan stive figuren lidt af, så er det jo kun godt. Ja, så er det jo bare det, den lille. Størrelsen, det er ikke noget problem. Ja, jamen det er bare det, at den lille, den tisser. Ja, det er jo egentlig noget pjat, men... Nej, det er da helt i orden. Men så er det ikke mig, du skal tale med min kollega. Jeg kan høre, at du holder meget af de små ting. Lige et øjeblik. Lulu! Det er en eller anden pervers støder. Gummistøvler, korsage og urinsex.
Men ellers så lyder han meget fredelig. Åh, oh, okay. Jeg prøver. Hej, det er Lulu. Var det dig, der ville ud på din livsrejse? Ja, altså i første omgang. Så drejer det sig bare at komme til at ligge på Lars. Så kan vi jo alle se, hvad vi fanger på. Og det må godt være et stykke tid. Gerne. Nogle specielle ønsker? Jeg mener græsk, fransk, tysk, spansk? Eller hvad med en god gang dansk? Jeg må lige øjeblik. Rigmor, hun spørger, om skal have ture Europa rundt. Prøv at spørge, om det er dyrt. Ja, altså, hvad koster det, hvis man skal have hele turen? Hele turen? Det må jeg nok sige. Ja, sådan et par tusind, alt efter specielle ønsker undervejs. Jamen, det passer fint. Hvornår kan man komme til? Du kan komme sikkert i havn, hvornår du vil. Jamen, det passer fint. Vi lander om cirka 20 minutter. Så kan vi jo starte med det samme. Vi? Er I flere? Ja, vi er tre. Tre? Nej, så må du altså ringe til et andet nummer. Det gider jeg ikke være med til. Farvel. Rigmor, hun smed røret på. Det er det, jeg siger. Jeg giver ikke at ringe til DSB's rejsebyrå mere. Ja, så tager vi hjem. Det var så den ferie. Ja, for far gider ikke. Kan det gøre mig mere populær, så kan jeg godt skaffe billetter til den DSB-rejse. Vi skal have endnu et af de her barbesøg. Og ikke nok med de længe om at stille det op, men der er ingen, der fatter pointen. Så jeg ved faktisk ikke, hvad det ender med. Det er fancy roderi. Frem og tilbage med rekvisitter og så videre og så videre. Men de vil altså absolut spille det nummer igen og igen. Så mine damer og herrer, vi er lige ved at skal have endnu et barbesøg. Barbesøg. Er der noget galt med mikrofonen? Okay. Jeg tror, vi er klar til det barbesøg der. Værsgo. Der være. Jeg vil gerne have en stor whisky, fordi jeg har en stor møbelbanker. Nu er du kommet her hver dag de sidste 3 dage og bedt om en meget stor whisky, fordi du har en stor møbelbanker. Ja. Nu kunne jeg altså godt tænke mig at se, hvad det drejer sig om. Jeg vil gerne have en af de her whisky. Ja, da. Ja. Det der, det er sgu da en skildpadde.
Det var sgu også, der var en skildpadde i en flallys. Så kan jeg sandelig godt forstå, at han har gemt på den. Ja, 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 ja. Så er billige tandbørster halv pris, 50 kroner. Ikke inden igen. Tandbørster, jeg er mor hernede. Ja, det er rigtigt. Hunden har brugt en 20'er. Ah, hunde. Hvad skal vi have? Ja, du får dem alle sammen for 20. Ikke højere. 1, 2, 3, 4 for 20. Det var et godt valg, hund. Tak. Du trænger til den. Ja, ja, ja. Du... Jeg kan se hele træet, så hvad her. Hvad med dig, Carsten? Du har lidt endnu, kan jeg se. Har du nogen græsbrugere? Hvis nu du kører din sådan, så kan du lige få sin med, du. Ja, men det er rigtigt. Carsten har tænkt sig at beholde smilet hele aftenen. 2 for en 10'er. Åh, tak og tak. Er der flere? Åh, ja, ja, ja. De er gode at have med på rejsen. Ja, der var en der. Det var vist mere af hensyn. Sådan en selvlysende. 2 for en 10'er. Ja. Åh, tak. Okay. Ej, nu går det strygende. Der var allerede en, der fik dårlig samvittighed der. Hvad vil du have 2 til? Ja, ja. Har du fået 2 til? Åh, ja, ja, ja. Jeg ser, at nogle af pigerne, de har taget deres forholdsregler, og manden sidder allerede med trutmund. De har opfanget signalet. Ja. De er også gode til at ræme. Ja. Værsgo. Kom hurtigt tandbørsten. Jeg tænker mere på, HP. Du kan godt bruge 2. De kan også bruges til at rense ører med. Der er nogle få mennesker i verden, der har så store ører, at man godt kan bruge en tandbørste til det. Hvad, Pia? Du sidder der med tandpastasmil. Godt ord igen. Der er ikke nogen, der er fortrudt? Ej, ja, ja, ja. Hvad skal du have? 2 for 10? Ja, ja, ja. Det kan jeg lide. Og har vi andre med skavanker, der kan rettes med en almindelig tandbørste? Tak for det. Så er det klares for 20 kroner. Nej, jeg tror nok, Alvilde, at nu må du komme herop. Du bliver stresset. Det er jeg nu ikke mig for nu synes jeg, at det går så godt. Du bliver stresset af det der, Alvilde. Jamen altså, ved du hvad, når Sofie kan sælge flasker, så kan jeg sælge tandbørster. Ja. Hvor er Sofie? Hvor er de? Jeg skulle da mødes med dem her nu. Jamen, de kommer nok. Jeg har ikke set dem. Jamen, Sofie! Er det der med i nummeret? Sofie! Hvor er du gjort af hende? Alvilde, sæt dig lidt ned. Sæt dig lidt ned. Jeg er ikke mig for at komme her ned. Altså... Jamen, altså, der er noget galt. Altså, vi plejer at mødes her. Jamen, jeg kan simpelthen ikke svare dig på det, fordi... Jamen, altså... Jeg aner faktisk ikke engang, hvad der skal ske nu. Det kører også meget godt, hva'? Du er ikke med i nummeret. Altså... Jeg ved ikke, hvor Alvilde er. Eller det står altså i manuskriptet. Gør det det? Jamen altså... Jamen, du er pauselig. Er der nogen, der har købt en tandbørst? Der er ikke nogen, der har fortrudt, vel? Men så sælger jeg altså bagefter. Hvis I skulle få try. Skal jeg sætte ned, Birk? Sæt dig ned, Lis. Altså ikke... Nej, Alvilde. Ikke. Altså, Lis, det er mit barnbarn. Ja, jeg ved ikke, om det er hende, der kommer nu. Det kunne jo være. Vær så god.
danset med Adolf en foxtrot så godt jeg kunne. Så spurgte han forbavset, hør, hvor er din krølle nu? Dansede hælene skæve, og Adolf var som en gud. Men da der så kom en greve, ja, så smed jeg Adolf ud. For greven var som drømmehelten. Jeg kyssede ham som en gal, da stakkeren greven spurgte, jamen har du dog ingen moral? Jeg løb på en fransk mand, som hilste og sagde pardon. Men da jeg stakkel på en dansk kan, jeg svarede chasselon. Den næste dag der på strøget, at så en fransk rabat, han spurgte med smil i øjet, hør, hvor er min kammerat? Derhjemme på Vesterbro. Tænk, at jeg kunne glemme noget så vigtigt. Det var uforsigtigt, men nu han ligger derhjemme. Derhjemme på Vesterbro. Skal vi ikke lade ham ligge der? For det rager mig ikke. Efter der fik jeg en datter, og vi havde barnedåb. Det gik med smil og med latter, hurra og leve råd. Lidt øre vi kørte til kirke, og træben var mødt som far. Da pludselig præsten spurgte, hvor pokker dog barnet var. Faldet i vandet endnu. Jamen, det er faktisk svært, når man skal holde øje med det hele.
Alvilda, er du her endnu? Jamen, jeg sidder stadigvæk og venter. Jeg bliver simpelthen bare nødt til at springe... Jeg forstår det altså, ikke? Nej, jeg forstår det heller ikke. Jeg bliver nødt til at springe til det næste nummer. Lige ude i det. Jeg skal lige høre min souffleur, om det er rigtigt. Ja, sladderbænken. Det er der, hvor I rent faktisk alle sammen har en potentiel mulighed for at komme i Holeby TV. Hvis I ellers har skrevet i et eller andet i årets løb. Og der er jo det ved det, at, at nabohjælp og den slags ting kan have dobbelt virkning. Især hvis vores revyhold får det at vide. Og det kan jeg lige så godt sige, det gør vi. Ved alt om Per Loses nye motorcykel. Og hans allerførste debut på, rockerpladsen. Puha, Per. Jeg vil sige, at han kom med 25 meter hjulspænd ind af indkørslen. Men jeg hører, at de måtte bære ham ud. Og jeg påstod, at han ikke var vant til det. Men det er også i orden. Nu har jeg jo erfaring andre steder fra, så det tager nogle år at blive lært op i den slags ting. Og det ved Per nu. Så han har købt en tykkere lærerjakke. Okay, jamen nu er jeg gået for vidt. Det er sladderbænken, mine damer og herrer. Vær så god. Og så... Alvilda, hvad ser du derfor? Jamen, der er I jo. Hvor bliver I af? Ja, vi kom der til tiden. Ej, det passer ikke. Åh, det er dig, der er ved. Jeg har siddet her med længe. Kom op til os. Vi giver dig lige en nap med. Så får det hele med. Øj. Nej, vi har fået en ny bænk. Ja. Den er ikke nymalet, vel? Nej, det er tørre. Var vel nok godt, at HGF de fik et veteranhold. Ja, jeg glæder mig til at se kampen i aften. Ja. Det er da mig, hvor de skal spille imod, ikke? Ja, ja, ærkefjenden. Åh, nu skal vi igen vente på Sofie. Ja, hvor bliver hun af? I har vel husket provianten? Ja. Ja. Tror du, vi skal sætte ind til Sofie? Ja, få ind først. Kan der være. Hun kommer. Hør. Ligner ikke Sofies røv, der stikker op derovre? Jeg synes, det ligner hendes bukser. Sofie? Sofie? Ja? Ja. Hvad er der? Ja, hvad ligger du der og kravler rundt efter? Jeg leger. Ja, hvad leder du efter? Jeg leder efter hjerner. Jeg har læst i avisen, at hernede på Lolland findes der ikke nogen med hjerner. Nej, du har aldrig haft nogen. Der kan jeg da lige godt fortælle dig. Jeg har da så lige læst i avisen, at jeg tror, der er en, der har en, der er mindre end min. Hvad mener jeg som grev Adam? Ræg ind til hofsmaskes, skal være her det lattet. For at høre, om dronningen kommer til Majbo. Og har der aldrig med hørt noget lignende. Nå, men det var noget end det. Jo, se.
Jeg synes, det er så synd for lille Kurt. Nu har I så mande over ved at gifte med Bodil. Så finder han lige pludselig ud af, at hun har ikke nogen hjerne. Nej, hvor er du dog dum, Sofie. Der stod i avisen, at Elbarg kunne ikke få folk med hjerner til Lolland. Det var da ikke deres egen folk, der ingen hjerner havde. Så er jeg mere rolig. Så, tid nu stille. Nu er kampen i gang. Se Bjørklund, hvordan han spænder efter bolden. Nej, faldt han over stregen. Det er da hans nye kridtmaskine. Det laver sådan nogle høje streger. Sig mig ellers, Inga. Hvem er det, der får tilladelse til at bygge den store grisefarm op i Skelstrup? Grisefarm i Skelstrup? Det har jeg da indset noget til. Hvor har du nu set det hen? Jamen, den ligger da lige op ved jernbaneoverskæringen. Ej, nu rabler det. Nu rabler det. Det er da Jørgen Splinten, der er ved at bygge... Ja, hvad er det, han er ved at bygge? Ja, jeg ved det altså ikke, men det gik eddermame stærkt. Det kunne ham og Otto Brandt lige godt lære noget af. Ja, ja. Men nu skal I jo lige tænke på, at Otto er jo ikke kommunalansat. Så han skal jo bestille noget i arbejdstiden. Nej! Nu sker der noget. Nu er mig på vej op på målet. Har I set Svend Erik? Han rejser sig og springer i sin fulde længde i et helt tierspring. Det tierspring. Det skulle være til den anden side. Hold kæft. Majbo fører 16-0. Nå. Men hvorfor ser vi dig aldrig i kirken mere, Sofie? Jeg sætter mig ikke mine ben i den kirke mere, så længe der er en usmiger ansat. Der er der ikke ansat nogen usmider. Hvad siger du? Her for nylig til et bryllup. Ja, de var da ganske, hvis noget blev hvide og var gået ud af kirken. Så ville de gerne ind og blive fotograferet igen. Lige pludselig kom en mandsperson farne og råbte. Er I ikke ude af min kirke i uden 5 minutter? Svarer jeg ikke for følgerne? Jeg er rystet. Og jeg har det fra Pauline Kilde. Peter Juliusen? Nej, Palle Marterin Nielsen. Nej. Det var da bare Arne Graver, der sagde, at nu ville han altså godt have lukket sin kirke. Du er sgu for dum, Sofie. Ja. Når nu vi taler om kirken, så havde jeg en rystende oplevelse her konfirmationsdagen. Ja. Nå, var du der? Ja, nysgerrig er du jo. Ja. Nej. Tis så stille, Sofie. Jeg overvejer virkelig at melde mig ud. Præsten, han prædikede om euroen. Om, at vi burde stemme ja. Jeg vidste det ikke. Den mand, han må da ind i Folketinget. Jeg ved ikke. Stemmer I ja eller nej? Ja, så nu kan jeg altså ikke rigtig forstå. Nu har vi alle der dyrket de bedste euroer hernede på Lolland. Så kan jeg da ved Gud ikke forstå, hvor vi skal stemme om det. Nej, Sofie. Det handler ikke om roer. Det er møntsort. Møntsort? Har sort pæl ikke været forbudt i mandord, da? Har I set noget til om ham Bigger Jens? Han kommer her ned til sommerfesten i år. Jeg synes så bestemt, at det var ham, der fræse udenom mig nede på vejen. Bigger Jens, nu er du sgu snart lige så dum som Sofie. Det var da Per Lose. Gud,
kan have virkelig se så godt ud i lægetøj. Ja, klæderskaber, folk. Pas nu på, Lis. Ah, det var... Ja, jeg kan bestemt blive nok lige så syg til ham. Hun er jo blevet ansat som syge hen på højskolen. Hvad mener du om Årets Have, Sofie? Ja, hvad mener jeg? Olsens har da en flot have. Men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvem der bestemmer, hvad de skal udvælge den have. Nu har jeg i så mange år stemt på Anne Esmarks have. Anne Esmark? Ja, der må du altså undskylde, Anne. Jeg kan virkelig ikke se nogen flot pryhave der. Pryhave? Hvad i alverden med det? Jeg tænker mest på alle de grøntsager, hun kan dyrke. De er nærmest selvforsynende hele året. Får hun alt det, hun selv er ude ved vejen? Ah, det er der sgu da så mange andre, der også kan. I hvert fald ikke på 4 kvadratmeter. Ja, jeg har da ellers hørt, at hun har mistet sin store indtægtskilde. Nu har hun da, fået skåret den der store buksbom væk. Så nu kan hun da tjene en ekstra skilling til jul. Ja, og Birk, han bliver godt nok tosset. Fordi østenvinden, den står lige ind i soveværelset. Så han fryser om sin bare røv. Se mig ind i gang. Ham, der løber der. Ja, han blev bodypandet, mand. Nå. Der. Nå, nej. Det er da bare Peter Juliusen, der er blevet lidt for stor til klubdragten. Var der nogen af jeres computer, der fik den der virus, I love you? Nej. Det gjorde jeg. Jeg blev så syg, så jeg måtte holde sagen i 8 dage. Du bliver sgu værre og værre. Sofie, du har vel hørt, at Sofus han også er begyndt at spille golf? Og han har et fortrinligt handicap. Men jeg hører, det går ikke så godt med Torvald. Han har lidt svært ved at ramme hullerne. Nå, se jeg Sofus det. Jamen, så skal jeg som en fortælle dig, hvorfor. Jo, siger du, Torvald har siger. Det er fordi, at det hul, han plejer at svage køllen over, der plejer vi at hårde omkring. Sig mig, har I fået en ny mand på holdet? Jeg synes aldrig, jeg har set ham der før. Ja, det er Niels Larsen. Se, hvor han sparker. Ja. Hvad sparker han efter? Bolden er deroppe i den anden ende. Nej, her var der lige ved at ramme Mogens Hegård i hovedet. Ja, men har så vant til det. Sidst skal der fingre et par foretager i hovedet. Sig mig. Hvad er stillingen egentlig? Det står stadigvæk 16-0 til mig. 16-0? Så skifter du da i åndssvære målmand. Ja, det gjorde. De har sat Kai ind. Han er da vist også bodypainted. Eller er han også blevet lidt for tyk til dragten? Sig mig, Kai, er det ham, der er ansat ved kommunen? Jeg fatter ikke, hvad de vil med alle de kommunalfolk. De er jo ikke vant til at røre sig. Nå, Sofie. Hvad synes du så om ortskong Hans? Hvor herre bevarer, siger jeg bare. Først lystjagt i Majbo Sø. Nu udnævnt til Hunsebys konge. Han blev ikke til at være ved siden af. Ej, jeg mener nu alligevel, det er et godt valg med Jørgen Bjørklund. Se
Se, nu er der hele 4 dage, hvor Susanne haver og rette sig efter kongen. Hvad mener I ellers om, at der nu er blevet gågade i Majbo? Jeg siger, jeg er jo lykkelig for det. For lige en dag, der jeg gik stille og roligt op ad fortovet, kom der en bil, susende lige forbi mig, og blæste mig ind i en af hattens dørtumbler. Ah, mon, det er nu også rigtigt. Hvad mener I så om valget af årets Hunsebyborger? Ja. Bliver det en mand eller en kvinde? Det blev ikke bare en. Det blev en hel forening. HGF. Ja, og se, der tror jeg, at Kate har været om at se en fodboldkamp. Så har hun set Johnnys flotte ben. Jamen, se nu bare, som han løber det her. Hva? De er sgu da noget kønnere end den tidligere formands. Altså, nu holder du altså din kæft, Sofie. Så kan jeg også tage på jer. Hvad mener I om vores nye tv-star, Margie Mortensen? Ja, hvad mener vi? Nu kan hun da ikke skrive så mange læserbrev. Det er da meget godt. Ah, det er klar at kælde massen da godt. Ja, jeg synes nu, hun er så dum, så dum. Der kan man snakke om Lolland uge hjerner. Tænk sig, hun aner jo ikke engang, hvad benzinselskaberne her. Nej, Sofie, nu er det dig, der er dum. Du trænger snart til at komme til psykiater. Det var da Margit, der skulle spille dum. Jamen, det klarer hun til gengæld. Hvad mener I så om Langbergs det nye hegn? Ja, Fort Knox kalder han det. Ja, man må da sige, at han er en grundig mand. Først graver han 20 huller, og så 20 nye. Jamen, han bliver ved med det. Ja, så jeg tror jo, ellers så havde jeg væltet det gamle. For så kunne han nemmere se over på sportspladsen, når der var gratis bajer. Sofie! Jamen, sig mig så, hvem er det, der har plantet så flot omkring klubhuset? Ja, jeg tror da, at det er Søren Høge, tror jeg, er her. Jamen, var det nødvendigt at plante alt det ukrudt også? Jeg skal nu også se at komme afsted, fordi jeg har lovet vennerne at sælge flag på Kirkevejen. Så skal du huske at gå ind om hos præsten. Han er helt vildt for at købe flag. Gud, hvor er det løgn. Jeg tog dig da om forbi sidste år, og han kiggede på mig som om, at jeg var et eller andet, som vor herre ikke kunne have skabt. Han var da i gang med at snakke telefon, så her er der ikke tid til mig. Nej, jeg gad vist, om jeg egentlig kunne have en folk til. Men på den anden side, de kan jo bruge alt. Hvad mødes vi så til revyen i aften? Ja, jeg skal det om. Jeg skal om at sige, at den der konferencier, han er bare så dejlig. Ikke lige slå et smut om forbi Børges Kro og få et bifrø først. Du er du altså idiot, Sofie. Der har der været lukket i flere måneder. Gud, har den det? Hvem i alverden har der lukket det? Ja, hvem tror du? Nå, han? Gud! We'll be right back.
Han falder jo helt hen. Jeg vil altid starte med at sige, stakkels præst. Det er ikke nemt at være præst i Hundsøby. Yep. Hva? Ja. Ja. Vil du sige noget? Yep. Det er sgu mit. Jeg har lige fået det vide, at vi har en efterlysning. Øjeblik. Ja. Vi har fået en efterlysning på en let belortet campingvogn, der holder ulovligt parkeret herude på pladsen. Den har nummeret November Eko. Det garanterer det ikke, at han selv har fundet på. 2406. Er ejeren til stede? Sig det en gang til. Det er ikke svenskeren. Er han her igen i år? Jeg troede faktisk, at vi havde ham på kornet sidst. Men jeg er godt klar over, at hvad hedder det, tit og ofte er det sådan med svensker, at man ved egentlig ikke rigtigt, hvad man skal gøre ved den, når man endelig har den. Men nu er det jo sådan, at det tager vi jo højde for året efter. Så jeg bliver nødt til at have den svensker herop, for jamen Jan, det, du ved lige så godt, Carlson, at det er, du ved lige så godt som mig, at det er ikke for at genere dig. Du kan aldrig falde mig ind. Og det ved du godt, at sådan er vi danskere, ikke? Vi er i fuld gang med at bygge en bro over til dit land, så du nemmere kan komme hertil. Men selvfølgelig, nu er det sådan, at hvad her det, du må, kan lige så godt indrømme det, ikke? Altså, at vi prøvede på og hvad her det, og give dig en lille hentydning sidste år, ikke? Okay. Og der glemte du helt lute. Det er sådan, at hvad hedder det, at vi har ikke fuld, den fulde fornemmelse af, at du har forstået det. Så og som jeg sagde tidligere, ikke også? Så er der en anden ting. Jeg skal lige herhen, fordi Holby TV vil også gerne have dig med. Nu er det jo sådan, Jan, som jeg sagde tidligere, ikke? Altså, vi danskere, vi er overhovedet ikke ude efter svenskerne. Og det prøv at se, de er alle sammen faktisk med på den, ikke? Og det ved det, ikke også? Hvad vil du så sige? Nu er der også danskere, ikke sandt? Jeg vil godt tage et eksempel, uden at selvfølgelig rode i det. Vi kan tage sproget, for eksempel, ikke? Hvad vil du sige? En dansker, han ville sige... Se fornuftigt. Han ville sige... Koben, for eksempel, ikke? Et ganske almindeligt udtryk, vi alle sammen kender til. Ikke? Okay? Ved I, hvad en svensker siger? En kufut. Er der noget at sige til, at man har lavet en integrationslov, der siger, at man skal lære at tale dansk, før man kan blive her? Men som sagt, svensker, nu er det jo ikke sådan, så at danskerne er ude efter svenskerne. Så, det er sådan, at, hvad hedder det, at jeg simpelthen bliver nødt til at have lidt hånd i hanke med, hvad du render rundt og laver. Så vi har sat en kvinde på sagen, og jeg tror, hun kommer nu.
og hvad her det, og vil tage sig af dig, fordi at vi er simpelthen nødt til at holde dig i det, vi kalder kort snore. fordi vi ved ikke rigtigt, hvad der foregår ude i den der skumle campingvogn. Og den kommer snigende hertil i ly af mørket og den slags ting. Og det er derfor, at vi simpelthen vi blev bedt om at overvåge dig. Faktisk fra start til slut. Men jeg siger dig, Jan, det er ikke fordi danskerne er efter svenskerne. Kom du bare ind, Ursula. Ursula! Åh, ja. Okay, hun er i et andet ærende. Jeg er sikker på, at hun har fundet en svensker mere. Men, jeps! Nej, nu skal du. Hvor yndigt. Okay. Jeg er svensker. Vi er nødt til det. Ja, det er godt. Vi er nødt til det. Ikke? Og du ved godt, Jan, at hvis ikke du gør det frivilligt, er vi nødt til at gøre det med vold. Og det hader vi danskere. Ja, det er godt, Ursula. Sørg for, at der bliver passet på ham. Jævla svensker. Måske i overkanten. Det er jo ikke noget mod svenskere. Hvor får vi det fra? Vi skulle så småt være klar til det andet sidste nummer. Det er vores husorkester. Det er simpelthen ved brænde gummi nu. Og jeg vil egentlig anbefale jer at trække lidt længere væk fra scenen, fordi at de er ikke klar, så I må godt sætte jer ind lidt endnu. Men ellers så er det en af de store numre, hvor der virkelig bliver gået til den. Og vrøvle. Du bliver nødt til at komme op en gang til, svensker, fordi jeg kan sagtens finde på noget mere. Nej. Vi venter stadigvæk på vores husorkester. Og jeg tror, de har en overraskelse i lommen. De har skulle holde noget hemmeligt hele dagen, og jeg ved ikke, hvad det er. Men. Det er jo alligevel dejligt afslappende, sådan at der er lidt tid mellem numrene. Man kan nå at ryge en smøg og virkelig komme godt på plads og føle sig vel tilpas. Og i det hele taget, man falder godt til, når der er sådan nogle lange pauser mellem numrene. Vi er jo ligesom mere dus med sidemanden og så videre. Måse skvattede i et gardin igen.
kommer ikke bag på mig. Men det er også lige meget. Jeg finder reservenøglen frem. Jeg havde ellers improviseret et nummer. Vi er løbet tør for improvisationer. Det er det sædvanlige med mine notater. De står altid på den forkerte side. Nu er der blevet færdig for... jeg er begyndt at, hvad her det, at lære noget nyt. Irsk folkemusik. Er nogen af jer, der har prøvet det? Der skal man faktisk være rigeligt let på tåen. Kan du noget irsk folkemusik, Freddy? Bare vær sikker på, at der er højt nok til loftet. Yes! Sin mand og få en plads i truppen. Ja, men det er lige meget nu. Nu må jeg vente. Fordi nu er jeg faktisk kommet til det punkt, hvor jeg egentlig ville have forestillet mig og ville fortælle lidt om min livshistorie her i revysammenhæng. Og ikke om der er nogen, der har tid. Men det er jo, når nu jeg tænker på Mogens, der står derude bagved som tæppetrækker, kommer jeg straks til at tænke på min egen tid som tæppetrækker, ikke? Og tænker på, at det er faktisk en af de mest vigtige pladser her i Hunseby-revyen. Fordi jeg har hørt dig, Mogens. Det er tak for det. Og man starter som tæppetrækker, og så ender man her. Ja, man skal have mod til det. Vi skal til det næste sidste nummer. Rø. Husorkestret, vær så god, mine damer og herrer. Ladies and gentlemen, from 2400 North West Copenhagen. Let's go.
han hjem. Jeg står og ser hans store lommer. Freddy. Var det godt klaret, at du kunne spille den uden at sladre til mig? For i går var det lak og læder. Og i dag er det juleoptog. Det er ikke til at, ikke til at holde revy på den måde. Vi er for nogens vedkommende i den bedrøvelige situationer, at vi er ved at nå til vores sidste nummer. Jeg har selvfølgelig min mening om det. Men sådan er det bare. Alt godt har en har en afslutning. Og jeg er bare tilbage at sige, hvad hedder det? Det var rigtig hyggeligt at se jer. Og jeg skulle vist nok have sagt noget, men jo, det var det. Jeg skal selvfølgelig sige tak til jer alle sammen, fordi at I har været så, hvad hedder det, så opmuntrende at være sammen med, at vi har kunne holde gejsten helt frem her til afslutningen. Og det tror jeg faktisk, vi er glade for alle sammen. Videre. Vær så god, mine damer og herrer.